Godmorgen, Pia. Godmorgen. Godmorgen. Vi er på camping. Og nu er der altså morgenmad. Jeg vil hellere have pålægschokolademad. Den har jeg lavet til hende. Mm-hmm. Det smager godt. Mm-hmm. Det er en speciel ting. Ja. Må jeg lige lave noget? Mm-hmm. Okay. Så laver vi koen. Er det koen, der siger sådan der? Hvad siger koen? Så kommer er du klar til at spille onkel Rare? Hvad gør han med den anden hånd, tror du? Rock and roll! Wow. Så kan du rykke dig baglæns. Er du klar til cykeltur? Så bliver vi hjemme. Du har vand og kiks med. Hey. Skal du køre ordentligt, kan du det? Ja, så bruger vi ikke engang hånden. Du er så fin. Imens de andre har cyklet, så er Zoe og jeg simpelthen lige taget et iskoldt bad, for har det virkelig varmt. Og Zoe, hun kører simpelthen under trælukket, fordi det er så varmt. Så vi op i teltet igen i saunaen. Der er en høne. Og så slapper vi lidt af, indtil de andre kommer tilbage. Ikke også, Zoe? Ja, det bliver meget lækkert. Bare ligge og slappe af. Han har tandpas på de der ting der. I bare lader den være. Ja, jeg tror, den er blevet kørt henover eller noget. Ja. Hov, jeg mangler min solbriller. Kan du lige holde den her? Bare se alle de der. Alle ringerne.
lidt tilbage. Pigerne har ikke badet, vi har siddet i dem rømme. Så de kommer lige op og får et bad. Ja. Så jeg tror, vi har været hernede ja, over en time, halvanden time eller sådan noget. Var det hyggeligt, Hayley? Ja. I legede længe. Ja, og vi legede sådan en kæmpe stor rund dæmning. Nå, mega sej. Mega sej. I må altså ikke gå ind i teltet nu, for jeg skal lige tage tingene, fordi du har våde fødder. Hvorfor? Fordi jeg gider ikke have teltet vådt og sandet til. Og lige løbet rundt efter din søster. Ja, du har cyklet hele tiden. Du bliver god til at cykle, og du bliver god til at løbe. Og så... Vi er spist, så nu er vi på vej op, hvor der forhåbentlig bliver bål lige om lidt. Hov, kan du lige redde den der snart for den ned, den der? Hvor godt. Så hun har lyst show. Hvad så? Vi elsker. Hov, gør det lige igen. Det ser sejt ud. Må jeg lige se det, du gjorde noget på jorden. Øj, det ser sejt ud, så. Og Hayley, hun kommer cyklerne der. Vi har puttet en lommelygte i hendes cykelkurv. Hvor bare kan være tøjke. Nej, det er fordi, ellers kan andre heller ikke se, at hun kommer cyklerne. Ikke? Ikke så godt. Tak fordi I så med på vloggen i går. Giv os lige verdens største like. Abonner os lige på kanalen. Og ses næste gang. Hej hej. Peace.